den her jobansættelse. Bare jeg dog kunne få noget hjælp. Jeg kan da godt hjælpe dig. Du skal da ikke sidde der og tude, sådan der er der ikke noget at tude over. Det er jo snart jul. Kan du hjælpe mig med at ansætte en julemand? Det kan jeg sagtens. Du vil gerne være jule. Ja, det vil jeg. Hvad kan du? Jeg er ude af rensdøren. Jeg er herregod i kagen. Kan du en julesang? Hvad for nævn 1, nævn 10. Jeg kan synge alt. På loftet sidder nissen. Den har jeg så lige glemt. Jingle bells. Jeg er ikke så god til engelsk. Nu er det jul igen. Ja, ved du hvad, det Den kan jeg. Tak. Glem, jeg sagde det. Ud med dig. Farvel. Tak. Vi ringer. Hvorfor? Ja, tak. Hvorfor? Hey, er vi ikke kørt? Afsted. Hey, du sagde det. Er vi ikke kørt? Kan du jingle bells? Kan du synge jingle bells? Ja, selvfølgelig kan jeg da det. Ja, må vi høre? Men altså... Må vi høre? Ja, men så bliver det altså kun lige omkvædet, for jeg har altså lidt travlt, ikke? Det var så bare omkvædet, ikke? Smadret godt. Og ja, det er meget godt betragtet af, når jeg først lige havde øvet mig på den i går. Goddag. Det ser altså lidt underligt ud, hva'? Hej. Hvorfor vil I gerne være julemand? Ja, jeg vil really bedst. Ja, altså, du har noget risengrød. Ja. Og hvad skal I have noget? Risengrød. Risengrød? Ja. Ja. Okay. Okay. Men hvorfor er I 2 julemænd? Vi er bedre end en. en. 2 er bedre end 1. Ja, I er måske dobbelt så gode. selvfølgelig. Kan I synge duo? Okay. Ja. Kan I synge den der Jingle Bells? Ikke hvad? Hey, det kan være. Du kan også tekst. Det er flot. Jeg kan teksten, så vi skal have jobbet. Ja, men I skal også igennem en anden test. Kan I sige ho-ho? Ho. Det er forkert. Det er ho. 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 Hvad hedder de jo? Ho. Kan I prøve at sige det samtidig? Ja. 1, 2, 3. Det duer sgu ikke. Det duer ikke. Hvad er det regner? Afsted med jer, vi kan afsted med jer. Tak, for at I kan komme. Nej. Lortejob. Nej. Lortejob. Så har vi den lille sidste test, og består du den, så er det måske dig. Kan du jingle bells? Jeg tror, at vi har vores julemand.